mand. Hej så, jeg står her sammen med Morten, og Morten har simpelthen lavet sin egen tennisbane. Ja. Historien er, at jeg har for cirka 5 år siden, tror jeg det var det. Der rakte du ud til mig og snakkede omkring, at du havde tænkt dig at bygge en tennisbane. Og på det tidspunkt synes jeg jo, det var sådan fuldstændig vanvittigt. Og jeg tænkte, gud, det er også rigtigt. Er der virkelig nogen, der vil bygge en tennisbane i græs i Danmark? Det var der. Og jeg fik nørdet lidt med det og fandt nogle gode rejgræsser til dig, Morten. Ja. Og du satte i gang. Ja. Og så sagde jeg, det kommer jeg og kigger på. Og så fik jeg travlt. Ja, og nu er det endelig, har stået på min liste i årevis. Og nu er jeg simpelthen kommet herop og kigget på den her tennisbane. Men Morten, hvordan startede alt det her? Hvordan fanden fik du ideen til det her? Jeg sidder jo deroppe, som du kan se i mit hus, og kigger ud. Og på det tidspunkt, det var sådan lige en hård periode efter en ulykke, hvor der er gået 5 år med mange smerter. Jeg tænkte, hvad skal jeg finde på, der er sjovt, som er anderledes? Ja. Og jeg havde jo en lang karriere inden for tennis, men tog så en pause på 20 år for at fokusere på noget fitness og bodybuilding. Så tænkte jeg har nok set Wimbledon, og så tænkte jeg bygger mit eget Wimbledon. Når jeg ikke selv kommer over og spiller, så laver jeg det bare her. Fedt. Og der starter ideen. Og jeg vil sige, at jeg anede ingenting, og det er jo også derfor, jeg tog kontakt. Jeg har ingen erfaring i græs og græsbaner, og der er ikke nogen i Danmark, der har det. Man kunne ikke finde noget, man kunne ikke spørge nogen. Så det nemmeste var at spørge hende, der vidste noget om græs i det mindste, ikke også? Så det starter egentlig bare der. Ja. På en sø, der var en sø her før. Jeg prøvede at lave en sø. Okay. Det lykkedes også i næsten 10 år, og så på 1 døgn forsvinder alt vandet. Og ingen kan forklare hvorfor. Jeg er specialist derude. Vand forsvandt. Og det må være et tegn, jo. Det gik op her. Så jeg tænkte, så havde jeg bare et stort tørt hul. Og da vi så skulle renovere vores gård for anden gang, for 5 år siden, der kom der så en masse jord i overskud. Det blev fyldt i, og der starter så hele ideen. Sådan. Ja. Og jeg var jo enormt glad for at få henvendelsen, fordi inden da havde jeg så været i Radio 24/7 og havde talt omkring Wimbledon og græs der. Og havde egentlig sådan, jeg er jo gammel greenkeeper på golfbaner, og havde egentlig ikke rigtig tænkt over det her med, at græs også var en ting på tennis. Og det er det jo heller ikke ret meget, det er mest grus jo. Det er det. Ja. Det er meget let græs. Det er kun Wimbledon faktisk, ikke også, som man snakker om. Så det er 1 gang om året.